Ja, jeg har så valgt den her figur om blodsukker, og den her figur, den viser ligesom, hvordan din krop, den regulerer dit blodsukker. Og jeg vil lige starte med at fortælle om, hvad det er, man ser sådan her på billedet, eller på den her figur her. Vi har vores høje blodsukker herovre i højre hjørne, og det lave blodsukker herovre i venstre hjørne. Og de lilla pile her, de følger så ned til normal blodsukker, og de blå, det er så fra høj blodsukker og ned til normal blodsukker. Vi ved jo godt, at det ikke er særlig godt at have det her, at hverken have højt eller lavt blodsukker. Så i hjælp af den her formel, som vi ser her, som jeg går i dybden med lige om lidt, så skal du meget gerne blive til normal blodsukker. Men kort, til at starte med, der vil jeg gerne lige kort fortælle noget om blodets indhold, eller noget om blodsukker. Og blodsukker, det er blodets indhold af sukkerstoffet glukose. Og glukose, det er et meget sådan betydningsfuldt næringsstof for kroppen. Og vi mennesker, vi bliver ligesom født med evnen til at opretholde et stabilt blodsukker. Så det vil faktisk sige, at lige meget hvor gamle vi er, så vil vores krop gøre alt, hvad den kan for ligesom at holde vores blodsukker stabilt. Og et normalt, altså et stabilt blodsukker, det ligger imellem 3 og 7 millimol per liter. Og det blodsukker, det sørger så for, at din hjerne og dine nerver, de kan fungere optimalt. Altså, dit blodsukker, det leverer ligesom den her energi, som dine nerver og hjerneceller, de sådan lever af, hvis man kan sige det sådan. Så hvis der ikke er den her konstante tilførsel af sukker til din krop, så kan det altså betyde, at du vil have svært ved at koncentrere dig, og det kan også have konsekvenser for sådan, hvor klart tænkende du egentlig er. Og hvis vi så går videre til figuren her, så vil jeg gerne starte med at fortælle om det høje blodsukker herovre i højre side. Som jeg jo sagde lige før, så er det hverken godt at have lavt blodsukker eller højt blodsukker. Vi skal jo gerne hernede på det normale blodsukker. Så hvis vi nu siger, at du lige har spist et måltid mad, så kommer der ligesom ekstra glukose ud i dit blod. Og glukose, det er navnet på de sukkermolekyler, som kommer fra fordøjelsen af de kulhydrater, du spiser. Og stigningen af den her glukose, den bliver så registreret i bugspytkirtlernes B-celler, og de reagerer så ved at danne hormonet insulin, som vi ser her. Og insulinens funktion, det er så at stimulere cellerne til at optage glukosen. Cellernes, som vi ser her. Og cellerne, insulinens funktion, det er at stimulere cellerne til at optage glukosen fra blodet. Og cellerne, de optager så den her glukose, men de kan kun komme i cellerne ved hjælp af særlige transportmolekyler i cellemembranen. Og det er så her, at insulinen, den ligesom får cellerne til at danne de her transportmolekyler. Og så går vi så her fra cellerne, og så kommer vi så ned til det normale blodsukker, som vi jo gerne skulle have. Så det går fra højt blodsukker og normalt blodsukker i hjælp af den her. Og hvis vi så tager et kig herop i venstre hjørne, så kan vi jo så sige, at nu har du ligesom fordøjet den her mad, og du er egentlig ved at blive sulten igen. Fordi når du bliver sulten, så falder dit blodsukker. Og i leveren og musklerne, de stimulerer insulin til at omdanne den glukose, du har optaget i glukogen. Og det er så glukogen, som findes i leveren, den bliver så frigjort igen til glukose, når dit blodsukker det begynder at falde. Og frigivelsen af den her glukose fra din lever, det skyldes så, at et andet hormon fra bugspytkirtlen har til formål at øge koncentrationen af glukose. Og dette hormon, det kaldes så glukagon, som vi også ses her. Og det her glukagon, det kommer så herned i leveren. Og nu kan kroppen, den kan så få adgang til de vigtigste sukkerlager, som ligger her i leveren. Og glukagonen, den får så
eller glykakon, det får så leveren til at frigive sukker til blodet. Og resultatet, det vil så igen komme herned med, at du får et normalt blodsukker. Så ja, det vil faktisk sige, at når vi ligesom spiser det her blodsukkerstabiliserende mad, og vi samtidig sådan har en fysisk aktiv hverdag, så holder kroppen vores blodsukker stabil uden de store udsving, når vi ellers er sunde og raske. Så ja, det var forklaringen af den her figur.